derudover så har vi også til køkken. Og kroner og øre, vi har alt det eneste år benytter os af det lov, som skattevæsen sætter for at uddele priser. Skattefrit, så her er tanken, som de selv står på. Lovlig skattefrit. Værsgo. Tusind tak, det er meget rørende. Tak. Tusind tak, tusind tak, tusind tak. På sådan en aften kan man ikke, næsten ikke sige andet end tak og være glad. Så det her tænkte mig at være til lang tid. Jeg vil gerne sige tak til alle de musikere, der tropper op. Der har været fuldstændig sindssyg opbakning. Starten af, det er fantastisk, og crewet har bakket fuldstændig vildt op. De skal have en ordentlig hånd for de her knokler. Det er døgn for det her. En stor. Holde min mund, og så kom videre, fordi jeg er totalt krudt i røven, hvis der sker noget nu. Og jeg har glædet mig den aften mange måneder. Så skal vi komme videre med det.